Du lavede dus med dyrene, Poul Thomsen. Og man kunne se sådan ved vinduet bagved, der bevægede grenene sig i vinden. Hvordan gjorde de det? Jamen, det var på det tidspunkt, der gik jeg med høreboller i et studie. Og så var min opgave, når han sad og læste op til kameraet og går om bagved, klar til at ryste med træhjørnen. Og så troede folk, det var hans have. Ja. Så en dag, så var jeg kommet på den forkerte side af vinduet. Og så kunne jeg ikke nå at komme om. Og så glemte jeg at dukke mig, da jeg skulle om til træet. Så de så, at jeg gik forbi vinduet. Og så kunne jeg høre produceren sige, ej Jørgen, nu, ej, vi så, du gik forbi. Og jeg stod fuldstændig i røde ører og tænkte, jeg fyrer dig alt muligt. Ikke? Så siger lydmanden lige pludselig, ved du hvad, skide med det, vi sætter lige en plæneklipper på, så tror det er hans havemand, der ved. Og så